Hej, Stenbuk. Så blev det maj måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Jeg vil altid anbefale dig at se dit måneascendanttegn også. For nogle måneder, der vil det altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det er sagt, så vil jeg opfordre dig til at klikke ned i hjørnet på abonnere, fordi så får du altid en notifikation, når jeg er i luften med en ny video. Og så er du altid med på beatet, når det omhandler din klaverjant Vickis Tarot. Jeg vil også opfordre dig til at blive med i min VIP-gruppe. Det koster 79 kroner i måneden. Og her vil du få nogle videoer, hvorpå jeg laver nogle guidninger i, hvordan du kan lære at tolke dine kort, og hvad du eventuelt skal være opmærksom på. Hvis du for eksempel sidder derhjemme med et sæt tarotkort eller et sæt orakelkort, som du rigtig gerne vil i gang med, så vil jeg opfordre dig til at blive med i Vickis VIP-gruppe. Om ikke andet, så får du fordelagtige priser ved at være medlem af den gruppe. Skriv til mig, hvis du ønsker at vide mere omkring det. Nu er det videre til din læsning, fordi den har du ventet længe på. Jeg har taget udgangspunkt i Starman Tarot-serien. De er intet mindre end fantastiske, de kort. Og du har fået fire kort, og til slut selvfølgelig også et bundkort. Jeg vil starte bagfra, fordi det skal jo, vi skal jo ikke altid gøre, som vi plejer. Og du får kortet Døden, eller Death. Og når vi taler om døden, så taler vi om en afslutning. En afslutning fører altid noget nyt med sig. Men man kan sige, at i det her tilfælde, der ser jeg altså, at det er en afslutning af gamle vaner. Der er noget, du er vant til at gøre på en speciel måde, som du ændrer. Og jeg ser altså primært for mange derude handler det om ernæring. Altså, hvad er det, du spiser? Hvad er det, du propper din krop med? Der kommer du altså til at ændre i nogle vaner til det bedre, fordi du netop også får kortet Temperance, og Temperance taler om balance. Og når vi taler om Temperance, så taler vi altså om balance for at få, hvorpå at du kan få det bedre i din krop. Så der er altså noget med en afslutning af vaner, der er noget med en afslutning i måden, hvorpå du gør tingene på lige nu. Generelt ser jeg altså bare, der er fokus på ændringer, altså hvad der før var en vane, bliver du eller en uvane, om du vil, får du altså ændret til noget bedre, til nogle bedre vaner. Men jeg ser altså primært det her med, kosten kommer til at påvirke mange, der sidder og følger med derude. Når det så er sagt, så ser jeg altså også, det er en periode, hvor du trækker dig ind i dig selv. Det her, det er de fire svær. Og når vi taler om de fire svær, så taler vi altså om at være lidt alene med dig selv. Det her med lige at tage en time out. Måske du i virkeligheden holder lidt ferie her i maj måned. Tager en lille break, en lille pause. Men når vi taler om de fire svær, så taler vi altså om meditation, en pause, en tid, hvor du ligesom trækker dig lidt for dig selv for at mærke efter, hvad er det, der sker i dit system. Og der er altså fokus på fordøjelsen i det her, i hele den her proces. Så husk at ernære dig selv med gode vaner. Jeg ser altså også det her med, at der er nogen, der ændrer, ikke fordi at kosten, at det handler om at tabe sig, eller, men jeg ser altså det her med, det du fylder din krop med, at for eksempel er der nogen, der derude vil finde ud af, jamen altså, kroppen har det bare bedre, når jeg ikke får mælkeprodukter, eller når det er sådan, jeg undlader at spise det her til fordel for det her. Så det er også sådan nogle ting, jeg ser, der ligesom fylder rigtig meget. Og ja, jeg taler rigtig meget om kosten, men det er det, jeg ligesom mærker.
Der er også fokus på seksualitet, det er der sikkert rigtig mange, der vil glæde sig over at høre. Og for nogen, der ser jeg altså det her med decideret at hoppe ud af skabet, både sådan rent følelsesmæssigt i forhold til, jeg er til kvinder, eller ja, jeg er til mænd. Men jeg ser altså også det her med, jamen der er altså nogle idéer, der er nogle projekter inde i din krop og i din tidslinje, som du nu endelig er klar til at sige højt. Jeg viser dig lige kortet, du får Stævnes prins her. Og det handler altså om at stå stærkt i din egen krop. Så der er noget med nogle handleplaner. Der er noget med at få sat en dagsorden. Og den her dagsorden, når du ligesom har fundet ud af, hvilken rækkefølge skal tingene gøres, så er det et spørgsmål om at få det sagt højt. Igen, dit bundkort er døden, og når vi taler om døden, så taler vi om afslutninger. Noget, der skal afsluttes, det er slut med at være ude af balance. Enten på grund af din seksualitet, at du ikke føler, at du ikke får det sagt højt, eller også så er det et spørgsmål om rent faktisk at komme ud på datingmarkedet og være lidt slutty og være lidt tilgængelig rent seksuelt. Men seksualitet ser jeg virkelig skinner igennem. Jeg ser også det her med, at der er ikke så langt fra drøm til handling, eller fra tanke til handling længere, at nu har du ligesom fået lagt en plan her i maj måned, og ligesom få ytret over for dine nærmeste, det her det er det, jeg har tænkt mig, når for eksempel coronatiden er over. Det kan være en tur ud at rejse, det kan være at købe et hus, det kan være, jamen you name it, men jeg ser generelt det her med at være blodtørstig, det her med at ville noget så meget, og være så fokuseret på, at det her det er mit mål, det er der, jeg gerne vil hen. Og nu ved I, det her det er min plan, og så kan I vælge at hjælpe mig derhen, eller så skal jeg nok sørge for at bane mig vejen frem. Ja. Så får du altså kortet Temperance. Jeg var inde på det lige før. Temperance taler altså om balance, det taler om at temperere. Og alt hvad der sker for stenbukken her i maj måned, taler altså om, du skal opnå en større balance herinde. Og for at du ligesom finder ud af, hvad er det for en balance, hvad er det, der skal til i mit system, så er du nødt til ligesom at gå for dig selv, du er nødt til ligesom at mærke efter. Så meditation er et stærkt kort at bruge her. Det her med at tage en pause, tage et hvil, husk at få dig noget ro en gang imellem. Sæt dig ned og bare nyd stilheden for en stund. Eller tag ud og gå dig en lang tur, altså alene, uden du bliver stimuleret rent tankemæssigt. For du har altså brug for noget tid alene her i maj måned, særligt i forhold til alt det, der sker. Og der er mange sandheder, der kommer op til overfladen, fordi nu er du altså ved at være klar til at sige tingene højt, uanset om det her med at springe ud af skabet omhandler din seksualitet eller projekter, du ligesom har lagt i skuffen, så er der i hvert fald der er noget, der skal siges højt her i maj måned. Noget, der skal siges højt, så du kan få oprettet ligevægt i dit balancesystem igen. Jeg håber virkelig, det giver mening for dig. Og sommersumagen er, at det kommer altså til at give dig styrke, fordi du får Stævnes dronning, og når vi taler om Stævnes dronning, så taler vi om at være i fokus. Du kan næsten se, hun har hænderne over hovedet, og hun er bare målsat, og hun,
Hun gør altså, hvad hun har sat sig for. Og du kan næsten se, vi har øjnene her, så der er virkelig fokus på det, du ser. Der er virkelig fokus på, hvad der foregår heroppe i dit hoved. Så du går altså fra i maj måned til at have en masse tanker, og til rent faktisk at få handlet på tingene, så du kan opnå en større balance. Du får også kortet ærkeenglen Raphael formidler af krop, sind og ånd, og overordnet handler det altså om at slå rødder. Du kan næsten se, hvordan at træets grene former sig som et træ, som får rodfæste, og det handler om. Du er ved at opnå en større balance, du er ved at opnå en større stabilitet i dit liv, men for at du ligesom kan det, så er der altså nogle ting, der er nødt til at komme op til overfladen. Der er nogle ting, der er nødt til at blive sagt. Og så får du kortet venskab. Plej dine venskaber. Husk at benytte dig af dine venskaber. Ring til en god ven. Altså, og tage en med på rådet. Altså, fordi det har du har også brug for nogen, du kan læne dig lidt op af i den her periode. Og så får du altså kortet, når jeg spørger ind til et godt råd. Så får du bærenes knægt, retvend, og så får du djævlen. Og det læser jeg altså som værende rent følelsesmæssigt. Der er der altså nogle ting, du er nødt til at forholde dig til, som forbinder dig til den her situation. Så det er svært for dig. Altså, følelsesmæssigt er det svært for dig at fordøje. Det er svært for dig at ligesom at komme clean, få sagt tingene højt. Men det giver dig i sidste ende, er bare mega godt. Det giver dig altså også en styrke og en vilje til at fortsætte, når endelig at det her det kommer ud over din læber, eller fordi det behøver ikke at være verbalt, det kan lige så godt være skriftligt, at det her budskab bliver leveret. Det der også er i fokus, det er, at du får kortet Sanctuary, og når du får kortet Sanctuary, det taler altså om det her med at tage tid alene. Og de fire svær siger det også. Tag tid alene. Du har altså brug for noget tid til at fundere, for at du ligesom finder ud af, hvordan søren skal jeg håndtere det her. Hvordan skal jeg gå det nye i møde? Lyt nu til, hvad der bliver sagt. Det er lidt svært. Det er lidt svært, for det påvirker dig følelsesmæssigt. Men der er altså nogen i dit nærmiljø, som gerne vil give dig nogle gode råd med på vejen. Prøv at lytte til, hvad der rent faktisk bliver sagt, fordi det kan hjælpe dig på vej. Der er altså også noget omkring børn. Børn, der har en indflydelse her, altså... Og der er altså børn, der har brug for at blive hørt mere i maj måned. Så har du børn, så vil jeg altså opfordre dig til lige at lytte lidt ekstra efter, hvad det er, der bliver sagt. Fordi der er altså også nogle budskaber der fra de her børn, der vil være godt for dig at høre. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer mine videoer. Det gør mig så glad. Smid mig endelig en besked, hvis du ønsker at få en læsning. Og ellers så ses vi i næste måned til en ny læsning. Tusind tak, fordi du kiggede med. Kan du have det godt. Hej hej.